Road trip! Du skal ikke bide mig, kammerat. Åh! Der er det, hvad du får, når du dytter efter mig, dude. Speed! Nej! Åh, nice! Jeg ved ikke, om jeg vil have den der. Jeg vidste, det var den der. Måske, hvis jeg gav dig den bil, dude. Sir! Stop what you're doing! Nej, det var en boomer, nej! Der er grøn lort på mit bil! Wit, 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 ud af vejen! Nej! Væk! Ej, jeg dør næsten af det. Ja, det er sgu da brudt. Jeg kan ikke tåle at inhalere så meget brudt. Jeg tager op til basen, mand. Jeg skal have nogle meds. Mister, du håber, at jeg kørte ind foran dig? Nej. Nå, okay. Jo, jeg gjorde sgu så, dude. Ja, til dag. Du skal fandme ikke løbe ind i mig, dit pæ. Dit pæsvin. Det er ikke lang tid siden, jeg repairede den der, som du kører i. Ej, det var jo en... Jeg kører ikke efter dig. Ej, for helvede. Ej, nej. Jeg brugte den. Nej. For helvede. Åh, nej, dude. Oh, jeg tiltrukket nogle snaps. Ja. Ja, det må de andre jo klare. Det er jo ikke mit problem. Jeg har klaret det. hvad er der sket med min baglygte, imens jeg har været væk? Ja, det ved jeg da ikke. Åh, fjo, der er ikke noget galt med sirenen. Fjo. Wow! Zombie, Søren, prøv at komme og se den hund. Der er en hund, Søren, kom. Er der en zombiehund? Gunnar, kom ud. Se den der. Åh. Oh. Oh, den er stærk, mand. Beat it up. Vi skal lige, hvor vi skal gå hen nu. Åh, det lyder ikke godt, det der. Det er fint. Ja. Fuck nu af fra min f***ing bil, bitch! Sådan, hvordan får jeg den her af? Brems hårdt op. Ha. Prøv at holde igen. Jeg kan ikke fatte, jeg gjorde det. Nej, hvor det. Det kostede ikke noget håb, ikke gjorde det? Jo, det gjorde det. Hold da op, jeg går lige tilbage ind i bimmeren der. Wow, hey, nej, jeg prøver min håndgranat. Vent, nej, jeg har den ikke med. Nå, så går jeg tilbage ind i bimmeren der. Hey, nu kommer de jo til at sætte op på siden af den og alt muligt. Ja, jeg har lige nakket dem alle. Yes, en enkelt tynde. Nice, lyd, dude. Hey, Janik, jeg tager lige et bad. Lækkert. Shhh. Hey, luk mig ud, din fisse. Shortcut. Ja. Yeah. Tag den, dude. Den er nice. Hjælp! Se, den bitch her. Det er hende, vi lige har hjulpet. Dude, du kører din over. Hun har det fint. Jeg synes, du er mit nyeste outfit. Kæft, du er flot. Oh, jeg er imponeret, jeg synes, det er godt. Hvad helvede? Who this bitch? Det er zombie. Janik. Hvorfor sprinter de bare væk? Fordi du kørte dem over, din dæv. Kan du se min regnfrakke? Jeg skal passe... Hey, Janik, kan du ikke lige... Hvad er det, jeg klarer den selv? Au! Oh, nej, en screamer. Hvad skal jeg dog gøre? Sådan, nu kan du starte. Haha!
Søren! Nej, Janik! Hey Søren, der er et flyvehop her. Er der? En smutvej. Tag den. Jeg føler ikke, jeg kan få nok fart på. Ikke Janik! Prøv at se, hvad jeg fandt, Janik. I min bil. 7556 ammo fandt du. Nice, dude. Jeg har fundet en kæmpe nice shotgun, by the way. Jeg skulle lige registrere den. Det så bare lige en ny bimmer, og så tænkte jeg, at den var så nyere ud, end den vi har. Men... Oh! Jeg ved ikke, om du så det der, men jeg blev smækket op i bordet. Hov, hvad er vi gang i her? Er der 43% af jer, som ikke er abonneret? Det koster altså ikke noget. Det er ikke gratis at abonnere. Det burde I ikke være bange for. I skal bare trykke lige der. Og så måske overveje også at klikke på den der og lige kigge det igennem. Og så vær flink at klikke på den der. Og så skriv noget hernede. Og så også lige gå herind og kigge. Og så lige se 849 andre videoer. Det behøver I ikke være bange for. It's the polizia! Polizei! Polizei! Søren! Søren! Prøv at se, Søren. Indendørs fyrværkeri. Oh, nice. Ja. Åh, er det ikke indendørs fyrværkeri? Det er udendørs. Jo. Ej, det er meningen, det skal være udendørs. Nej, dude. Det virker indendørs, det der. Det er en bordbombe. Ej, bordbombe, de står altså ikke skudder ud på den måde indenfor. Det der, det er en fire hazard. Åh, jo, det er en bordbombe, du. Åh, shit. Åh, nej, nu blev jeg infected af det også. Det er fandme brudt lige på. Åh, nej. Åh, der er en tank, han vender! Wow, what the f... Åh, dude, han er giga! Jeg kommer! Han er død. Nej, han er ikke død. Han er død. Kan du ikke lige... Nej, kan du ikke lige give mig... Nå, for søren. Hun er fandme useless. Hun er hej, Tony. Nå, boing! Hej, Tony! der er en hel plague her, Torsak. Jep, de kører jo som en drøm på offroad. Ja, fuldstændig. Vi fandme også bare silent. Ja! Okay, jeg har lige købt noget, der hedder Box Mines. Det prøver jeg lige. Okay, jeg lægger dem lige i krydset her. Sådan. Explode den. Jamen, den skal gå over i den, tror jeg. Nå, for helvede. Jeg har lagt to hernede. Åh! Der er en mere! Sådan, den er lige ved siden af din bil! Kør! Åh! Du lockede mig lige ud i det! Min bil skal fandme snart. Åh nej! Sådan. Hvor den man kan. Wow! LOL! Okay, så det er bare sådan en fucking smule. Jeg kommer ikke til at falde af. Nej, jeg kommer ikke til at falde af. Selvfølgelig falder jeg af, sådan der jo. Au! Jeg sidder fast. Jeg kan ikke bakke. Jeg har smadret mig selv. Okay, thank you. LOL, den er god. Okay, ja, jeg kan lige komme tilbage. Er god med det. Au. Sorry.
Nice. Lad mig. Lort. Au. Sorry. Det går nok. Prøv lige at hoppe ind i den der, bruge hornet. Kan jeg hoppe ind i den der? Åh! Lol! Gør det skade på zombies? Lol, det får dem jo direkte af siden. Søren, hvad laver du? Jeg hører noget gå rimelig crazy i hovedet. Oh! Oh my god! Hvor griner. Block, rock og firework. Åh, så kommer der nogen, der er perfekt tidspunkt til at teste min ting. Take this! Nej! Take this! Oh my god, det er bare fyrværkeri over det hele! What the fuck? Wow! Jeg placer en mere! Åh! Janik, min mad! Min mad er færdig, Janik! You take me! You're right back! Åh! Oh. Det er så... Nej! Kom nu, din lortebil! Your friend has set their game to lethal zone. And remember, permadeath is still a thing. Smørn. Jeg satte den til det højeste. Permadeath is still a thing? Ja. Vi vil have. Jeg tror, det var det højeste, du vil have. Jeg er lidt bange for, at så mister jeg min eneste valuable character. Oh my god, zombierne de smadrer ens bil mega hurtigt nu. Ej, what the fuck? Søren! Oh! Jeg tror ikke lethal difficulty er en god idé, men jeg hopper ind i din bil. Åh, syg drift. Tak. Se, bilen er næsten i stykker. Ja, det var nok en fejl, at jeg satte det her på. Så er det den der. Det var det sidepanel. Ej. Det var Benoen. Jeg glemte at fylde benzin her. Nå, du prøv at holde igen. Nej. Nå, okay. Jeg glemte lige, hvad fuck det var, så gjorde jeg det, altså. Nå ja. Der er mange. Ej. Janik. Ja? Der er vildt mange, så. Ej, hvor er der mange, mand! Ah! Jeg har masser af skud, men jeg ved ikke, om det er nok til at bare gå og plukke løs på det. Nå, okay, vi er godt faktisk. Ej, der kommer endnu flere. Hvad er det for noget, spawner de her bare? Ej, nu er jeg fucking forgiftet. Jeg har muligvis kamin på mit våben. Har du ikke suppressor på? Nej. Nå! Ja, det kan jeg da godt høre, at det larmer lidt. Var det 3? Jeg tror lige, jeg fik 3 med et skud. Hold lige, jeg nakker zombier i jorden. Pas på med alarm for meget. Pas på med alarm for meget. Nå! Min bil er næsten i stykker. Oh my god, jeg dør. Sådan, jeg dør. Det var en af de der prutte-gutter. Hvad er med infection raiden? Åh, den er helt op! Skal vi tilbage? Har du 3 minutter tilbage? Jeg aner det ikke, hvordan tjekker jeg tiden. Der står ikke noget tid på. Nej, men så er den ikke helt op endnu. Jeg prøver bare at køre tilbage og lige heal. Jeg kører med. Den bil har det ikke så godt. Åh nej, den brænder! Den brænder! Alt går forkert for mig. Save me, Johnny boy.
guys. Sådan, jeg er kureret. Oh shit! Oh, wow! No, no, no. Er du død? Åh, jeg blev bit! Åh! Jeg bliver til en zombie om 5 minutter. Ja, der kan du selv. Det er det, jeg snakker om. Ah. Nå, jeg dør om 27 sekunder. Bliver du til en zombie om 27, eller hvad? Ja. Oh my god, kom i cover! Skal vi tage bilen og køre med det samme? Kan vi nå det? Jeg tror ikke, vi når det. Jeg har en D. Jeg tager fat i min guldvæg. Ah! I'm hit! Survivor has died. Nice on! Get back in business. Tag mit loot. Kan du tage mit loot? Det tror jeg ikke, nej. Du er blevet til en zombie nu. No. Jeg er her. Nå, du spawnede bare igen med en anden karakter, eller hvad? Åbenbart. Jeg har ikke flere skud. Oh god. Jeg bliver til en zombie om 8 sekunder. Jeg er også død. Howard is dead. Det er da ikke en så god idé. Sådan, sådan, den brænder. Har du godt styr på det? Bilen er så rigtig. Nej! Men har du godt styr på, at bilen brænder? Ja, jeg har toolkit. Åh, det er godt, du har et toolkit, dude. Ej, kom ud! Giv den endnu en molo. Hvor er han? Ah, jeg brændte mig selv! Ah, jeg er død! Jeg kan komme op igen. Oh, jeg fik en second chance. Har du lige første aid kit? Nej, jeg har ikke. Jeg brændte mig selv igen. jeg fik en second chance. Jeg fik en third chance. Nu tror jeg vist, jeg skal gøre det her. Nej. Jeg tog. Nej. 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 Jeg tog. Åh, oh, jeg har en second chance igen, så en fourth chance nu. Hvordan er dit infected level, though? Fint. Eller måske er det her det. Jeg er f***ing smut nu! Ej, nu døde jeg. Der stod zombies, var jeg helt død. Wow, får jeg ikke engang en sjette chance? Kan du ikke lige google, hvor bounty... Åh, oh, nej. Oh. Jeez. Han løb ind i den idiot. Skynd dig ud, før du bliver infected. Jeg er infected. Okay, hop ind igen. Prutten er der out, dude. Jeff, hvor er vi til grin, man. Det er sgu også mega svært. Jeg har kun 4 minutter. Jeg har også 4 minutter. Nej! Nej! Jeg har 2 minutter! Jeg har 1 minut og 50 sekunder, og vi skal vente på bilen der. Kom nu, bil! Kom nu! Put den væk, put den væk, put den væk! Nej, put den ikke helt væk! Nu er den! Ah, jeg kører åbenbart. Ja, jeg kører åbenbart. Oh my god, det når jeg ikke. Hvad er det for nummer 2 af? Jeg håber bare, der ikke ligger alle mulige ting på vejen deroppe. Biler i vejen og sådan noget, for jeg kan ikke se en skid. 57 sekunder. Du når det. Har du en? Har du en knap? Øj, hvis vi havde ramt den. Jamen, jeg sprinter bare ind i det der halvøjestof, og så er det for svært at finde. Der, stop. Op ud. 37 sekunder! Yo, bitches, I'm hurt as fuck. I'm hurt. Hvorfor kan jeg ikke? Hvorfor kan jeg... Jeg skal finde den inden...
tingene i stedet for, jeg kunne ikke gøre det der. Sådan der, du kan du. Hvordan? Ja. Kom nu. Pop! Oh. Nej, jeg kom til at droppe dem! Pop! Oh my god, med 3 sekunder tilbage nåede jeg det. Jeg kom til at droppe dem, fordi jeg trykkede R i stedet for F. Hvor sjovt. Nu, mine kurer, de ligger på jorden der, jeg kan ikke samle dem op igen. Jo. Nej, jeg prøver, jeg kan ikke. Nej, jeg kan ikke få lov. Ej, nu ryger en smule. Ja, men der skulle gerne være et toolkit, så hvis det er, så kan vi bare lige... Det sagde du også sidste gang, der lå på hovedet, og bilen var ihjel. Ja! Jeg vil have et toolkit! Hvad var det egentlig? Hvordan kom vi videre? Undskyld, jeg spørger. Hvordan kom vi videre? Lukker jeg sgu døren, så må de sgu selv om det, hvis de ikke vil ind i varmen, da. Try to clear my head. Ja, ikke, der er nogen, der bare go. Goddag, hvad kan jeg gøre for dig? Åh, det er Jehova siden, at jeg lukker døren igen. Ja, vi har slet ikke prøvet en airstrike endnu, det prøver jeg lige. I need mortar support. Look for the smoke. Yep, we'll get it done. Nej! Au! Oh, jeg troede, jeg kastede den hele vejen ned i søen. Og så går jeg hen, hvor jeg kastede den. Oh, Janne, kan du ikke lige stoppe? Ah, for helvede! Stop lige. Så om du kan komme ind i bilen. Ej, okay, jeg stopper. Stay alert. We have more creeps heading over. Det kunne han ikke tåle, da. Nej, det kunne han ikke. Jo. Ej, så!